Velkommen til MarketTimer.dk Det er ved at være 14 dage siden jeg sidst har lavet min lille markedsopdatering Og øh, i hvert fald sådan lige som tiden er nu øh, med, med tidsprogrammet så vil det nok cirka blive hver 14. dag At øh, I kommer til at få markedsopdateringen fremover Det er ikke fordi øh, der egentlig er så meget at fortælle Man kan sige at det som mange af jer har oplevet her på det seneste er At der har været noget sælgerpres Og øh, hvis vi lige prøver at Spol tiden tilbage til for et par uger siden. Der var det noget af det, jeg sagde, at øh, det hele det pegede lidt i forskellige retninger. Men når vi kiggede på vores grafer her, så begyndte de at antyde en øh, en ret stor tendens til, at vi nok vil begynde at se nogle, nogle, nogle handlere, der ledte efter undskyldninger for at sælge i stedet for undskyldninger for at købe. Og det er faktisk hvad der er sket. Hvis vi lige prøver at kigge på det. <coughs> på det danske indeks øh, Nu har vi her på ugeplan Der har vi set de, de seneste uger Der har der altså været pres på Og ikke nok med at der har været pres på Hvis vi lige kigger på det candle Som vi ser her Åh, oh, vi prøver lige at finde en pil Sådan der øh, Så har det en meget lang Væge her for oven Og det er altså ikke nødvendigvis Noget godt tegn Det som det betyder er jo nu kan okay, vi lige prøve at slette pilene her og gå ind på dagsbasis, fordi det vi skal tænke på, det er, at når vi sidder og kigger her, så har vi altså en hel uges data i sådan en bar her. Hvis vi nu lige prøver at kigge på den på daglig basis, så indbefatter den jo 5 dage, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5 handelsdage. Og når vi kan se en bar, der ser sådan her ud på ugeplan, så betyder det jo, at hvis vi lige zoomer lidt ind, sådan her, så betyder det jo, at ugen er startet her, så har den været helt heroppe, og så er den sluttet her. Og det betyder altså, at vi har haft et fald i løbet af ugen i C20-cap, men at vi har været langt oppe, og så er det hele blevet presset ned. Og det er jo præcis det, vi kan se lige her. Og det er vigtigt at forstå, hvordan sådan en candle her er bygget op, at man altid kan gå ned på en lavere tidsramme og, og så se. Fordi det vi kan se, det var, at ugen den startede her, så blev der købt, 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 så kom sælgerne ind, og det var der alle mulige forskellige grunde til, men så blev der solgt, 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 og så fik vi altså det candle her, der, der har en lang, høj væge, fordi vi startede her, var højt oppe og sluttede længere nede. Når jeg ser sådan noget, så bliver jeg ofte lidt bekymret. Det er ikke fordi, at man bare ud fra den her ene væge kan analysere, at, at nu er det hele helt skidt. Vi kan lige se, om vi kan finde nogle andre. Nu har det jo været relativt øh, stærkt opadgående marked. Vi kan se for eksempel her. Kommer der nogle tre uger i træk faktisk, hvor køberne kommer ind i starten, og så sælgerne kommer ind i slutningen af ugen. Jeg ved ikke, om vi lige kan finde andre. Vi har dem her også hvor vi ser øh, nogle, nogle candles med høje øvre væger. Og det, man kan sige, man kan også sagtens se dem sådan på vej opad men jo mindre den krop er øh, på de her det vil sige og, og især hvis hvis den bliver hvis den bliver mørk således at vi slutter lavere, jamen jo mere negativt er det. Og så skal man så gerne se en bekræftelse, hvis vi tager for eksempel i tilfældet herover. Øhm, jamen så kommer bekræftelsen altså her, hvor vi lige pludselig begynder at arbejde os længere og længere nedad, jamen, så kommer bekræftelsen på candle. Så man kan ikke bare lade sådan et candle stå alene og så sige, nå, det var så det candle, øh, nu bestemmer jeg mig ud fra det. Vi bliver nødt til at se lige en kontekst, og for eksempel en kontekst, der også hedder, at her der ser vi det candle lige præcis på en dobbelt top, øh, som denne her, går vi så ned og laver en ny lavere bund, og så ved jeg godt, så fortsætter vi opad. Så det er ikke noget, der nødvendigvis fortæller om, at de næste mange måneder, så vil det bare automatisk gå nedad. Så det vi kan se her, det er altså, at vi har en top. Vi laver en ny højere top, og så er der, der kommer det her candle ind. Så det er ikke nødvendigvis ligesom negativt som før, men det antyder altså, at der er noget sælgerpres. <tryk> Hvis vi lige prøver at kigge på, på, øh, på vores lille softwarestykke her, fra, fra Lintek, øh, så kan vi se, at, øh, at jeg var ved at snakke om for et par uger siden, at det var ved at være rigtig, rigtig mange uger siden, vi havde haft seneste top, men at det ikke var ret mange uger siden, vi havde haft seneste bund, og at vi derfor nok øh, kunne se en, en vis sandsynlighed for, at vi skulle til at arbejde os nedad, og hvis det skete, kunne der godt være temmelig mange uger nedad. Hvis vi lige prøver at se, hvornår vi havde seneste bund her i det danske marked, nu kan vi lige prøve at skifte over i vores... FH-indeks her, frygt håb indekset så kan vi altså se, at vi havde den seneste bund øh, hernede i minus 5,1 eller andet. Vi prøver lige at tage den her over. Det havde vi den 19. 6. Og det er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uger siden. Så teoretisk, hvis vi kan sige, at vi er begyndt at falde nedad nu, og det kun er 7 uger siden, vi har haft den bund her, så ved vi, at og det igen rent teoretisk, rent statistisk set, går der cirka 13 uger mellem bundene. Det holder selvfølgelig ikke helt, men holder det i det her tilfælde, så er der altså 6 uger mere med sælgerpres, øh, før vi skal begynde at se noget mere optur. Det kan være 4 uger, det kan være 6 uger, det kan være 10 uger i princippet, men der er en vis tendens til, at der kommer sælgerpres ind i markedet nu her, hvis vi kigger udelukkende på vores HOS og vores FH-indeks her. Det var det danske marked, og, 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 der kan man sige, at hvis vi prøver at tage den på dagsbasis, så kan vi altså se den her dobbelt top, hvor der altså er rigtig meget sælgerpres, og man kan sige, at selv på turen opad her, er der faktisk også dage med sælgerpres. Her kommer der lige nogle enkelte dage, hvor enkelte aktier løfter op i det hele, og så bliver der ellers banket til den igen. Så øh, lidt spændende at se hvad der kommer til at ske nu her Jeg er ikke alt for optimistisk vil jeg sige Nu sidder jeg og indtaler videoen her 10 minutter i 9 øh, Så det kan jo vise sig at det er helt øh, ubegrundet alt det jeg, jeg sidder og fortæller om her øh, Men lad os se hvad der sker Det norske marked har vi igen på ugeplan her Og øh, her kan vi se en øh, helt klar tendens til noget vigende toppe her Vi har en... Øh, så skal vi lige se, om vi kan få tegnet nogenlunde lige streg her. Vi har en tidligere top her. Vi har noget opadgående trend, der er blevet brudt, og vi kan tegne en, en utrolig masse linjer ind på det her. Men det, jeg vil være mest tilbøjelig til, og jeg ved, der er mange, af, der spørger til det, hvad for nogle af linjerne skal jeg kigge på? Jamen, når jeg er i en situation, hvor jeg er interesseret i at se, skal vi videre opad? Jamen, så er jeg selvfølgelig interesseret i at se, hvad ligger der af, øh, af øvre modstand her? Måske kunne man også tegne noget ind her. Nu sidder vi og gør det på ugeplan, men det kan selvfølgelig også være nemmere lige at spole ned på dagsplan. Og så se på denne her. Og der kan vi altså se, at øh, vi har haft faldende toppe. Et stykke tid i hvert fald. Fald, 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 fald. Fal. Vi har haft faldende bunde. Og så kommer der sådan en enkelt top her, der lige stiger op. Vi har nogle meget høje væger her. Vi har ovenikøbet måske en dag en, en stigende bund. Og så bliver det lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske i den her uge. Fordi hvis det norske marked kører denne her vej, så må vi sige, at det norske marked er det marked i Norden, der sådan faktisk viser øh, mest optur sådan rent grafisk. Fordi kan vi komme op og stikke den top her, jamen så er vi begyndt på dagsbasis og generere nye, toppe, nye højere toppe og nye højere bunde ligger over vores 200-dages glidende gennemsnit, og, og så videre. Øhm, så igen, det er lidt spændende at se. Vi kan lige prøve at kigge på den norske marked her. Og der må vi sige, der er ikke de store forskelle i forhold til det danske. Det er igen ved at være de der 6-7 uger siden, vi havde seneste bund. Vi tippede ned ad for nogle uger siden, øh, og teoretisk set ville vi kunne fortsætte nedad nogle uger endnu, i hvert fald. Den her, det er så vores. Husindeks, men fo indekse bør vise nogenlunde det samme. Det skal siges. Nu zoomer jeg lige en lille smule her, fordi jeg sidder på en lille skærm. Vi er muligvis ved at etablere sådan et eller andet bundniveau på FH-indeks i Norge, som ligger hernede i, i niveauet omkring en minus en, en 3-4 stykker. Der er vi i hvert fald blevet nogenlunde stabile og ikke faldet voldsomt meget fra det niveau. Så jeg vil sige, at Norge er måske der, hvor vi er ved at, at se en mulig bund, hvis vi i hvert fald sammenligner sådan de, de nordiske markeder tværs over. Det svenske marked <coughs> har vi her. Og igen på uplan kan jeg godt lige som regel lige og, lige zoome lidt ud og kigge på ugeplan og se, hvad er det, der sker. Jamen, vi har haft den her markante optur, som i hvert fald midlertidigt er blevet brudt. Vi har haft en, nogle nedadgående toppe, og de er så blevet brudt opad nu her. Og lige nu er vi, har vi brugt sådan en, tre 3-4 uger lidt i limboland her, hvor, hvor, markedet ikke helt har taget en, en beslutning om en retning. Kigger vi på dagsbasis, jamen så kan vi igen se, og det er noget af det aller, aller første, jeg kigger efter, når jeg kigger på et chart, det er, hvordan ser det ud med hensyn til lavere bunde, lavere toppe. Her er vi i en helt klar nedadgående trend på dagsbasis. Vi laver her en højere top i forhold til denne. Vi laver en højere bund i forhold til denne. Og ligesom det norske marked, kan det godt være, at, at vi ved at, i hvert fald den her uge, hvis vi kan komme op over de her 1660 eller noget af den stil, øh, og slutte der, jamen, så er vi i gang med at etablere en ny øh, opadgående trend her. Omvendt, hvis vi går ned og bryder niveauet hernede omkring de 1580, vi ligger også her noget tættere på det 200-dags gennemsnit, så kan det, det svenske marked falde i der 40 50 point, så kommer vi altså ned i sådan lidt, øh, lidt mere negativ territorie, øh, hvad det angår. Kigger vi lige på her, de underliggende grafer, så har vi vores hosindeks, den er netop lige tippet ned øh, i denne her uge, ikke så positivt den dag. Vi kigger lige vores FH-indeks, den viser det samme. sådan som Norge og Sverige er det altså ikke farligt mange uger siden, vi har haft sidste bund, så det giver potentiale til noget pres de kommende uger. Men det bliver spændende at se, det er ikke altid markedet lige har besluttet sig for at følge de ting, som, som jeg sidder og analyserer mig frem til her. Lige en sidste, det er det amerikanske S&P 500, ETF'en for det her. <clears throat> og når vi kigger den, nu er den lige på dagsbasis her, jamen så har vi altså de faldende toppe her, det vil sige indtil videre i hvert fald topmæssigt, er vi i en, en nedadgående trend, men så har vi også haft faldende bunde, og de begynder nu at være stigende bunde. Og det som det giver det er jo den her formation, sådan en, en, en lidt en triangel Nu tegner jeg den bare lige ganske løsligt her, hvor køber og sælger kommer tættere og tættere på hinanden. Og når vi ser sådan et, et scenarie, hvor det er sådan, at, at de pingponger op og ned, og de kommer tættere og tættere på hinanden, især hvis vi kan komme sådan her ud i spidsen af den her triangel, og vi så ser et kraftigt brud til enten øh, Opsiden eller ned siden, så er det rigtig, rigtig ofte, at det brud, det sådan holder ved i den kommende tid. Der er en enkelt ting, I skal være opmærksom på, og det er, <clears throat> hvis man, øh, det her, det, det kan for sådan få, dobbelt styrke. Vi ser en gang imellem, at vi lige får et brud ned under sådan en linje her. Det er ligesom om, der sidder nogen og, jeg ved ikke, om man kan sige, at de manipulerer markedet. Det er måske lidt, lidt meget sagt, når vi snakker om S&P 500, fordi det er så gigantisk stort. Men i hvert fald, så ser vi nogle gange lige, at der er en eller to dage, hvor den bryder ned under her, og så kører den ellers modsat. Og det er så altså et dobbeltstærkt tegn, øh, i min optik i hvert fald, at vi lige havde nogle, nogle sælgere, der prøvede at komme på banen og presse det hele, og så viste køberne, der deres styrker gik modsat. Så, og det gælder både på indeks og på, og på enkel aktie, så er jeg altså ekstra opmærksom, når, når vi ser øh, sådan konstellationer som dette. På ugeplanen kan vi lige se der, har, der er vi inde i den fase, som jeg har snakket om rigtig, rigtig længe, fordi vi har haft en fin opadgående trend, men den begynder sådan at flade mere og mere ud, og indtil videre på ugeplan har vi kunne præstere højere bunde, eller undskyld, højere toppe her, men nu er det altså som om, vi begynder at, at lige have tippet, vi ligger stadigvæk her og har ikke sådan for alvor brudt det, men vi er i sådan lidt en trekantformation heroppe, og får S&P 500 brudt ned igennem. Jeg ved rigtig mange, de sidder og kigger efter det her 2.000 niveau, men i hvert fald får vi brudt ned under den her bund på ugeplanen. Så begynder vi faktisk for første gang i rigtig, rigtig lang tid at have både faldende top og faldende bunde på ugechartet på S&P 500, hvilket ikke er særlig positivt. Vores øh, S&P 500 her viser ikke, indt, i lang tid har den vist lidt et mudret billede, men det, det vi kan se her, det er jo, at vi faktisk de seneste uger øh, er tippet ned i, i minus. Og det vil sige, det kan godt være, at vi her ikke har voldsomt negativt øh, outlook endnu, men øh, de underliggende viser lidt noget andet, for de viser faktisk, at når vi tager gennemsnittet på S&P 500, så den overordnet set, hvor vi ikke har vægtet noget som helst, det vi skal huske der i SP 500 og det samme i C20 og, og i det svenske og norske indeks, der er det jo vægtede indeks, og det vil sige, at der er nogle aktier, der, der, der vejer meget, meget mere i indekset end andre, og derfor, hvis det går godt for dem, så kan, de, så kan 10% af aktierne faktisk være med til at holde indekset relativt godt kørende, samtidig med at 90% af aktierne de falder ned i et stort sort hul. Derfor så kan det nogle gange frustrere nogen, at man sidder og siger, hvorfor kan jeg klare mig lige så godt som indekset? Det er et sted, 10% af min portefølje, den går kun lige 0, hvordan den det? kan det være, er virkelig så dårligt. Og det er altså fordi, man så ikke lige har fanget de topaktier, som er med til at styre indekset, at de stiger. Man lægger måske nogle andre aktier, øh, og, og de falder så omvendt. Så når vi kigger på den her, kan vi se, at lige nu gennemsnitsaktien i SP 500, den faktisk ligger 2,76 procent under sit eget 50-dages gennemsnit. Vi kan ikke se sådan nogle helt klare kvartalsbølger i det her. Det er lidt mudret. Vi kan lige tage vores hos den viser nogenlunde det samme. der Vi ligger lige omkring de der 40-50, øh, men under 50 procent af aktierne, der kan holde sig over deres eget 50-dages skildende gennemsnit. Så det er ikke fordi, det er ultimativt negativt, men det er altså sådan, det er begyndt at, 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 at tippe nedad. Jeg har fået nogle forspørgseler på, om jeg vil, jeg vil prøve at lave noget teknisk analyse på det kinesiske indeks, nu der har været så meget snak om det. Det når jeg ikke lige her i dag, men jeg vil godt lige prøve at kigge på det. Nu er det så dejligt nemt at kigge sådan øh, i, i bagklogskabens lys, hvor vi kan se, hvad der er blevet brugt af, af forskellige øh, trendlinjer og glidende gennemsnit osv. Men jeg skal nok lige prøve øh, formentlig i næste video lige at prøve at tage, tage det kinesiske indeks lidt under en loop øh, og kigge på det og måske komme med en lille smule spot om, om hvad der kunne komme til at ske. Mange af jer har spurgt på mange enkel aktier, og især efter at jeg begyndte at snakke om den her ugemodel, som jeg øh, tester rigtig meget. Og øh, nu er sommerferien ved at være over, og øh, øh, ham, som jeg har samarbejdet med på det her, øh, og jeg har jo begge to holdt noget ferie, øh, og, og det vil sige, at nu skal vi tage i gang igen, og der kommer formentlig i løbet af relativt kort tid øh, en, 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 en eller anden form for side, hvor I kan se, hvad giver købs- og salgssignaler på denne her øh, automatiske ugemodel. En af de ting jeg også har brugt rigtig rigtig meget tid på her i sommer Faktisk ufattelig meget tid på her i sommer Og det er en af grundene til at der ikke er sket helt så meget på videofronten som jeg egentlig havde regnet med Det er at jeg har øh, brugt rigtig mange timer på at finpudse min day trading. Øh, Day Daytrading har, har længe været sådan lidt en, en side ting for mig men, men er ved at blive en, en noget større ting Og jeg sidder rigtig mange timer og, og finpudser det her Og en af grundene til det er at øh, vi er ved at kigge på lidt om noget omkring øh, det man kalder copy trading, det vil sige at dem der ikke synes de selv har overskud til at sidde og, og daytrade, øh, at de faktisk kan øh, følge mig øh, på en platform og så sige at vi vil egentlig godt bare investere i det samme som han selv kan han gøre når han sidder og trader. Øh, når at det er færdigt testet, og, og metoden den er, er backtestet øh, helt til bund, så skal I nok komme til at høre mere om det. Men det er noget af det, jeg har brugt meget tid på, fordi en øh, ting er at sidde og handle med sine egne penge, og det er fedt, når det går godt. Øh, og det er ikke verdens undergang, hvis der er en uge, hvor, hvor det ikke går helt så godt. Men øh, der er ingen tvivl om, at øh, i det øjeblik, man pludselig begynder at sidde og have ansvaret for, at, at der er nogle andre, der vinder og taber, og også på min handler, så giver det en helt anden psykologi. Og for mig er det lidt et spændende eksperiment, fordi øh, jeg har faktisk opbygget igennem de sidste 20 år, synes jeg selv, en rigtig, rigtig solid psykologi på min egne handler. Det vil sige, at jeg tager det meget, meget køligt, øh, hvis der kommer et tab på nogle af mine positioner, så længe jeg kan se, at mine testede metoder de er overholdt. Så inden jeg følger reglerne, så er jeg meget, meget rolig, også selvom det giver minus i et stykke tid, for jeg ved at rent statistisk, så skal det nok gå godt. Der sker dog noget helt andet, når man pludselig begynder at have med, med andres penge at gøre, og der er set flere rigtig gode trader igennem tiden, som pludselig er faldet fuldstændig igennem, når. Vi begynder at snakke andre folks penge. Så det er, jeg ser det også som lidt et psykologisk eksperiment øh, omkring, hvad sker der egentlig i mit hoved, øh, hvis vi pludselig begynder at gå over i det her øh, copy trading-regime. En anden ting, som er lige på trapperne, som jeg har lovet jer længe, det er at på hjemmesiden, der kommer der sådan en, en ETX-day trading side, og øh, den er blevet skudt lidt, øh, både på grund af noget ferie og noget forsinkelse i teknologi, men øh, jeg har møder i netop denne uge med, med de folk, der står for hjemmesiden, og den skulle altså være op at køre, således at jeg kan begynde at lægge videoer og artikler ind, der primært handler omkring day trading og den her platform, der hedder ETX. Så alt det øh, er på vej. Det er blevet forsinket, øh, og det beklager jeg rigtig meget. Sådan er det, når at det her ikke er sådan den, den primære, mit primære job, men er noget, der skal findes tid til rundt omkring øh, i de ledige timer. Men I må have en rigtig god trading derude. Jeg vil øh, finde hen til mit tradingdesk, hvor jeg vil sidde og handle i dags det meste af dagen, og måske en lille smule det amerikanske dag, når vi kommer lidt længere hen. Men øh, god handel til jer derude, pas på jeres penge og rigtig god investeringsløst.